standset af en vågende knold. Det var en flinke politibetjent, som sagde, det ikke være bekendt. Hun lys og lygte på, det må man ikke, kan I nok forstå. Og han skrev ned med loven i sin lange arm. Som cirka 16 år, så sidder de på vand og rød og keder sig over det lille rød. Mikko og ham i Jørgen og Kaj, farvel til Jyllingevej. Skal der bam bam. Politibetjent, som kører rundt på Jyllingevej. Jeg tror vi lyver, men du gør vi ej. Kom her, og klar til 12. Det er bestandet af en bundet knold. For der er jo 4 på en tø på Jyllingevej. Viggo, Mohammed, Jan og Kai. Det var mand, og klokken på 12. Det er bestandet af en bundet knold.